Mini Muppets Fies auf Attack! Juhu! Åh, halløjsa. Det var svært for mig kun at vælge én ting til vis at fortælle, så jeg fandt på en to i en. Nemlig trætophytten. Så er det ikke. Åh, halløj, Kermit. Hej, Piggy. Jeg vil bruge trætophytten til vis at fortælle. Åh, mener du mit trætopalads? Klart. Må jeg komme op? Selvfølgelig. Men først må du bukke for prinsessen af trætopaladset. Mor? Okay. Var det fint? Rigtig fint, Kermit. Godt. Må jeg så komme op? Må jeg så komme op? Må jeg så komme op, prinsesse Piggy? Ja, men først når du har fortalt mig, hvad du allerbedst kan lide ved mig. Der er så mange regler i et palads. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. At vælge kun én ting ved mig er jo næsten umuligt. Tja, du vil altid hjælpe dine venner, og du synger meget. Mhm. Vent, du skal også sige trylleordene. Mener du tak, og det var så lidt? De andre trylleord. Abracadabra? Ja. Men der er lige et par ting til. Hop på et ben, bævs alfabetet, dans som en høne, slå en vejrmølle, jonglere med tomater, og nu en pirouette. Hvad for en fisk? Nej. En pirouette. Du ved, snur rundt. Okay, sådan her. Ikke helt sådan, Kermit. Sådan her. Nu er jeg med, tror jeg. Sådan her. Bravo, Kermit! Nu kan vi gå op i mit trætopalads! Ja! Stans! Hvem kommer der? Hvad? I må godt komme op, men først skal I altså bukke for prinsen af paladset. Mig! Og så stå i en skål med tunsalat, klappe en høne og fyre jer selv ud af en kanon og lande i et badekar fyldt med ferskner. Danso! Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.